Gala er jo den største begivenhed for en 3.G, og det er jo det, man har gået og ventet på hele året. Så selvfølgelig har vi fundet de lækkerste tuxedos, de lækkerste sko. Vi har brugt sindssygt lang tid på at finde de helt rigtige ting, de helt rigtige sæt tøj. Sådan, så vi står knivskarpt knivskarp til selve galaen. Og da vi selvfølgelig heller ikke blev nomineret til noget, så blev vi lidt nødt til at stå knivskarpt, ikke altså? Så nu, at nu, vi skal have det lækreste suit overhovedet nu. Hvor dyrt skal det være? Jeg tænker 7, 8, 9, 9 klik måske. 10? 10! Skal vi op der? Nu går vi ind. Stavgal. Nu går vi ind, og så tjekker vi det ud. Og vi ser på det, okay? Okay. Det er også vigtigt at få varmet godt op til gala. Og her i fredags var vi på Jupiter, og Hive, Sunday. Ja, altså det var et flaske ork, og aldrig nogensinde oplevet noget lignende. Det var så vildt. Det var fandme vildt. Og der var mange damer, virkelig mange damer. Og virkelig, virkelig mange tøser. Og de var bare... Putte med dem, ja, altså... Jeg kan ikke lyst til at snakke om det. Det er sådan lidt... Hvad var det? Det var en af første chef af Sales, men hun skrev hurtigt om morgenen, så det er sådan virkelig akavet. Så har jeg ikke morgen med tiden? Ikke, nej. Nej, ikke. Hvad så? Der var bedre. Jeg tænkte for at sige tak i går. Det var sgu ikke lige det, Chris, tror jeg. Var det for dyrt? Ah, det var sådan... Nu synes jeg, vi skal gå i magasin og se på, hvad der sker her, ikke? Jeg skal bare have et suit. Det dyreste, jeg har. Ja, ja. Jamen, kom her. Det er den dyre ende. Ja. Det lækkerste meter, hvad vi har fra Italien. 5% cashmere. Okay. Det er med fart på. Ja. Det er med fart. Ja, ja. Ved du hvad? Hvor meget skal vi have det? 5-2. Det gør vi. Skal vi køre det? Lad os gøre det. Super. Kom her til kassen. Hvad siger du, Chris? Jeg synes, super lækkert ud. Ja. Vi tager det. Det var sådan der. Yes. Lige præcis. På beløbet? Det gør vi bare. Tak. Nej. Desværre. Ja. Den siger, der ikke er dækning på kortet. Ja. Ja. Men Vil du have den her igen? Ja. Men du må være noget med en bank eller sådan noget der. Ja. Jeg lige ringe til banken ja. En gang. Ja. Yes. Jeg tager den her igen, ikke? Så jo. Du lige kommer ja. Tilbage. Ja. Det er i orden. Men super, du skal have tak i hvert fald. Ja, lige måde. Hej du. Hej igen. Hi there. Hi. I'm in trouble. Not in trouble, but I need your help. Yeah. Listen up. My card was just rejected. Hello? Dad? Pa? Dad? Hvad fanden sker der med? Jamen, jeg har penge i morgen, ikke? Hvad er det suit eller hvad? Vi skal have det der suit, men det bliver sgu ikke i dag. Der var lidt problemer, altså noget med, at banken har lavet en fejl.
og det var en fejl, så vi kan bare gå hjem og slappe lidt af og hygge os lidt, og så jeg går hjem til mig, du hjem til dig. Vi ses i morgen. Vi ses i morgen, okay? Ja. Moment for yourself. Get close with the lights down low. You and I and no one else. I get the feeling that I wanna explode. Baby, you grab my attention. Tension, burning fever. Take me to another dimension tonight. Så bliver I væk.